Vægten er ikke den, jeg sådan er allermest stolt over, der er gået for mig i det her forløb, men til gengæld så har jeg haft rigtig meget problemer med hovedpine, og ja, det har faktisk ødelagt min dagligdag, jeg er flexjobber, og har kunnet sætte mig op i tid på de her 2 måneder, jeg har overhovedet ikke hovedpine mere. Jeg har kunnet vende tilbage til at være 26 år og bare, ja. Men skyldes det, at du har lagt dit livsstil om med maden og fået mere kontrol på tingene? Det tror jeg, fordi at jeg har prøvet næsten alt igennem de andre år, og der, jamen, jeg har prøvet hvad som helst, og har lagt hele efteråret hjemme og haft det rigtig, rigtig skidt hver evig eneste dag, jeg stod op med hovedpine og taget masser af medicin for det. Og egentlig ikke lige tænkte at slange sig, det var det, jeg gad at bruge min energi på, for jeg havde det, som jeg havde det. Og efter vi startede på det her, der i starten af februar, så tager jeg næsten ikke noget medicin mere. Jeg har så sjældent hovedpine, og så må jeg jo nok begynde at tænke over, at det har jo nok haft mere med kosten at gøre, end jeg lige har regnet med.